Jeg hedder Poul Krebs. Jeg er sangskriver, sanger, musiker. Jeg har altid spillet musik, egentlig. Altså, jeg havde en oplevelse for nogle år siden i Aarhus, hvor jeg spillede sådan en lille charity-koncert for unge hjemløse i Aarhus. En organisation, der hed SAND. Og der var måske 60 mennesker eller sådan noget inde i. Det var sådan noget, hvor de havde... Det var sådan en charity-ting, og inden jeg skulle på, var der en pige, der blev inviteret op på scenen, og hun hed Christina, og hun skulle fortælle hendes historie. Og da hun var færdig med at fortælle sin historie, så stod jeg der på scenen og sagde til folk, at jeg var ked af, at jeg var helt blank. Jeg havde ingen sange. Jeg kunne ikke finde nogen sange frem, som jeg synes på nogen måde kunne komme efter den historie der. Jeg var sådan helt... Så jeg var sådan, så begyndte folk i salen sådan at foreslå sangen, og så spillede jeg den bare sådan lidt i søvn, og spillede de sange, som de sagde. Og så tog jeg hjem, og så endte jeg med at sidde og skrive en sang på hendes historie. Og det har sådan sat sig dybt i mig. Nu har jeg skrevet sådan nogle stykker i samme familie. Og så har jeg egentlig igennem længere tid haft sådan et ønske om at lave en koncert med sådan fokus, fordi at der er jo så mange, der er så mange af os, som på en eller anden måde bare har haft, altså har været i den der situation, hvor man som ung har følt sig uden for døren, følt sig ved siden af, og som så, hvor der bare har været nogle små ting, som har gjort, at man ikke har været den, der så er blevet skubbet helt ud, som hun blev. Altså hun blev sat uden for døren som 13-årig af sin mor, der havde fået en ny kæreste, som ikke gad, sådan en teenager, ikke? Og så har hun så levet rundt omkring siden da. Men der er bare sådan, på en eller anden måde, så er der en fællesnævner i det, og så da jeg nævnte det for Henrik Juhl, som er bestyrelsesformand her, og senere for Maria, så sagde de bare begge to, sådan en koncert, den skal være på Tønder, fordi det kan Tønder rumme, som ingen andre festivaler, og det ville jeg jo give dem fuldstændig ret i, og jeg var super glad for, at de tog imod det. Jamen, jeg tænker, at der er rigtig mange, som spiller på Tønder, for hvem sangene har været det, der har gjort, at de ikke... Altså fordi at det med, at man starter med at skrive sange, det er for langt de flestes vedkommende et råb om, at man føler, at man ikke lige, at man på en eller anden måde ikke hører til. Og det bliver sådan lidt drivkraften, eller man er rådløs, eller man har en længsel, eller man har et savn, eller et eller andet. Og det gør jo, at man begynder at skrive, og det gør så også, at det er sangene, der redder en fra, at man bliver sat helt uden for døren, ikke? Altså, når man føler sig ved siden af, så er sangene bare det. Og i den tradition, som er hernede på Tønder, der har det jo altid været, altså fra gamle amerikansk, engelsk, irsk tradition, sådan hobo-sange med folk, som bare rejser rundt og spiller deres sange, fordi at de ikke rigtig... har roet nogle steder, ikke? Så der synes jeg bare, at det var helt, helt oplagt, at det skulle selvfølgelig være her. Det er jo en speciel koncert, hvor vi har valgt nogle sange ud, og også hvor vi er en masse gæster, som på en eller anden måde spiller nogle sange, som har det fokus på den der rådløshed og den der sætten sig uden for døren, og vi er jo på en eller anden måde i gang med en sådan en lidt kedelig proces med, at der er flere og flere, der føler sig sat uden for døren. Så hvis de her sange kan være med til bare, eller den her koncert bare kan være med til, at vi lige tænker over det, og at vi måske bare tænker bare den der lille ting med, at næste gang vi går hen i Netto eller i Føtex, så hilser vi måske bare lige på dem, der står og sælger hus forbi udenfor, fordi at det er jo ikke deres problem, og det er jo ikke kommunens problem, det er jo vores problem, at vi har skabt en kultur, hvor så mange føler sig sat uden for døren. Og så hvis sådan en koncert kan være med til bare sådan en lille dråbe i den retning der, så er jeg jo en lykkelig mand.
Jeg boede et år i Amsterdam, hvor vi boede der, der var der sådan en bro over en af kanalerne, og på den bro der boede der en hjemløs, som altid sov der i en længere periode, hvor jeg var der. Og så var det så ender man jo altid med at komme i snak, og han havde sådan en dåse, som stod ved siden af ham, hvor der stod "I want to wake up rich". Og jeg synes det var så han havde sådan nærmest sådan lidt for meget sådan overstadigt livssyn, som jeg tænkte, hvor kommer det fra det der? Og så har jeg skrevet nogle sange, hvor han er inde i. Og på et tidspunkt så kører jeg forbi på Nørreport i København, og så er jeg sikker på, at han sidder der. Og jeg har sådan et billede af ham her, både der fra den der på Prinsengakt, den bro over Prinsengakt, Elandsgakt, og så ned på Lejtseplein, hvor han stod og jonglerede med et eller andet om lørdagen for at få nogle penge i kassen. Og så til jeg så ham der på Nørreport, det er den samme person, jeg skrev tre sange om ham. Og det her, det er den tredje sang. Den hedder Sko til Folk. Sneen drysser ned på Nørreport. Den visker alt det koksko langt. Der hvor jeg sidder, går mange folk forbi. Det er en travl gade i byen, her tæt på klokken 9. Jeg kigger mest på sko, der fragtes rundt. Mens jeg rækker hånden frem og beder om lidt mønt, kender alle sko i byen, ingen kender mig. Jeg opererer under radaren, nu ser jeg alt der på vej. Mit næste liv, mit næste liv, i mit næste liv vil jeg lave sko til folk. Vil jeg lave sko til folk. Der er mange, der går så dårligt her forbi. Der er høje spidse hele, der snubler lidt, fordi gaden er fuld af revner, man kan falde i. Det er slet ikke noget, sådan en sko, den godt kan lide. I mit næste liv, i mit næste liv, i mit næste liv vil jeg lave sko til folk. Byen er fuld af folk, der lister rundt, rundt, rundt. De lister rundt omkring den hånd, jeg rækker frem. I mit næste liv, i mit næste liv, i mit næste liv vil jeg lave sko til folk. Vil jeg lave sko til folk. De kan nå det, de må nå. Yes, go.